Det var 9. december 1937 i Kinas gamle hovedstad Nanjing. Japans invadering af Kina startede den 7. juli 1937 som en del af Japans strategi for dominans i Østasien. De kom fra land via Manchuria og fra havet via skib til Shanghai, hvor de marcherede langs Yangtze-floden for at nå hen til byen, som dengang var Kinas hovedstad. Japanerne havde endelig ankommet den 9. december 1937, hvor de bedte kineserne om at overgive byen inden for 24 timer, eller hvis de vise intet noget. Kineserne afviste tilbud og gjorde modstand, men deres hær kunne ikke klare sig imod den japanske imperialistiske hær. Den 13. december 1937 er dagen, hvor Nanjing-massakren begyndte. Og de næste 6 uger blev et stort antal civile og fangede kinesiske soldater dræbt. Estimaterne ligger på omkring 200.000 til 300.000 døde. Mange blev systematisk henrettet, men med grusomme henrettelser er blandt andet halshugninger med bajonetter.